Brasilien. Et land i udvikling, også kendt som fremtidens land. Brasilien har gennem de sidste få årtier udviklet et stabilt demokrati, der i dag huser verdens 6. største økonomi. Virksomheder i Danmark og resten af verden er begyndt at vise en øget interesse for Brasilien, men det viser sig, at det slet ikke er så nemt, som det ser ud. World Bank har placeret Brasilien på en 120. plads på deres Ease of Doing Business skala, sammenlignet med Danmark, der ligger på en 4. plads. Der er dog set en positiv udvikling, da Brasilien er steget 6 pladser på 3 år. Erhvervsvenligheden er mildest talt ringe. Dette skyldes blandt andet korruption, dårlig infrastruktur og ændrende skattelovgivninger. Projekt BBB Brasil handler om at forbedre erhvervsvenligheden i Brasilien. Igennem årene har der været stor udvikling og ændring i erhvervsstrukturen i Brasilien. Erhvervsstrukturen har stor betydning, da den i høj grad er afhængig af priserne på råvarer og landbrugsvarer, samtidig med at den er afhængig af udenlandske selskaber, der investerer mere og mere i Brasilien. Brasilien er derfor et monoøkonomisk land. Udviklingen i erhvervssektoren har udviklet sig markant gennem årene. På denne tabel kan man se, hvordan BNP'en i de forskellige erhvervssektorer har udviklet sig gennem tiden fra 1989 til 2009. Industrien er faldet fra knap 43% til knap 26%, hvor den er faldet samtidig med, at de forarbejdede varer er faldet fra 30% til 16%. Dog er servicen steget fra knap 50% til 70%, hvilket er over niveauet hos andre mellemindkomstlande og næsten på niveau med de velstående OECD-lande, som f.eks. Danmark og USA. Brasiliens eksport er inden for de seneste år igen blevet mere afhængig af råvarer og landbrugsprodukter, hvorimod der er sket et enormt fald i eksporten af industriprodukter. Brasilien er et af de mest protektionistiske lande i verden, med høj toldmur, bureaukratiske importregler, uigennemsigtige regler for offentlige indkøb og ekstreme krav om, at kun lokalt producerede varer kan leveres til offentligt finansierede projekter, samt sektorer som olie- og gassektoren. I 2011 lavede International Chamber of Commerce en undersøgelse om, hvorvidt forskellige lande er åbne i forhold til markedet. Open Market Index. I denne undersøgelse er Brasilien placeret på en 68. 20. plads ud af 75, det vil sige meget langt nede. Det betyder altså, at landet er meget protektionistisk. Hvis vi sammenligner med Danmark, kan vi se, at Danmark ligger nummer 10. Det medfører en del konsekvenser for Brasilien, at det er så protektionistisk. Det betyder, at udenlandske firmaer, som f.eks. firmaer fra Danmark, skal inden for en række sektorer investere i og flytte en del af produktionen til Brasilien, før der kan være noget samarbejde. Det giver selvfølgelig arbejdspladser for Brasilien, men det beskyttende marked reducerer produktiviteten og innovationen. Det betyder altså, at disse virksomheder mister deres konkurrenceevne på det globale marked, hvilket firmaerne ikke ser som en fordel. En anden udfordring for erhvervsstrukturen og erhvervsvenligheden er Brasiliens høje toldsatser. Denne figur viser toldsatser i udvalgte vækstøkonomier og OECD-lande. Figuren viser, at toldsatserne i Brasilien ligger på over 14%, mens de i lande i Europa ligger på 4%. Er de høje toldsatser med til at forhindre erhvervsvenligheden i Brasilien? Jeg vil nu tage hen til Eva Pedersen, forsker i erhvervsstruktur i Brasilien, og høre hende om forbedring af erhvervsvenligheden. Velkommen til studiet. Jeg sidder her med Eva Poulsen, og vi har tænkt os at snakke om Brasilien. Hvordan ser du den nuværende erhvervsvenlighed i Brasilien? Der er ingen tvivl om, at Brasilien står for en del udfordringer, når det kommer til erhvervsstrukturen, og derfor kan erhvervsvenligheden også forbedres markant. På visse områder har Lula-regeringen søgt øget frihandel. Dette gælder med nabolandene i en toldunion, hvor Brasilien har været den drivende kraft i udviklingen. Hvad er en toldunion? Ja. En toldunion er et økonomisk samarbejde, hvor tolden mellem de deltagende lande fjernes. Og dermed oprettes der en fælles toldmur, så lande, som står udenfor, ikke kan være med i. EU har f.eks. en toldunion. Den høje toldmur i Brasilien gør det rigtig svært for landene udenfor at handle med Brasilien. Og Brasilien har forsøgt at øge den økonomiske integration i Sydamerika ved at etablere og udvikle denne organisation, som hedder UNASUL. UNASUL. Hvad har visionen været for dette samarbejde og denne organisation? Visionen har været for en af Mercosur-områderne i det nordvestlige Sydamerika. De reelle fremskridt har dog indtil videre været meget begrænset. Regeringen har prøvet kraftigt at motivere de brasilianske virksomheder til en mere omfattende handel og investere i lande som f.eks. Afrika, Asien og Kina selvfølgelig.
Hvorfor opfordrer regeringen til handel med disse lande og ikke lande i Europa eller for eksempel USA? Brasilien har forsøgt at skabe mere vækst i U-landene og mellemindkomstlandene. Målet har været at bryde handlen ned mellem de her U- og I-lande, hvor U-landets rolle har været råvareleverandør, som Brasilien også er. Råvareleverandør som en monokultur er ofte meget følsomme over for konjunkturudsving. Ønsket har været at få et bedre samarbejde. Det har dog ikke betydet, at Brasilien vil undgå de her frihandelsaftaler. Men samtidig fokuserer Brasilien på at få en mere syd-syd-handel, hvor de handler med andre lande med samme betingelser, for at undgå sådan en nord-syd-handel, hvor nord for eksempel udnytter lidt mere syd på grund af deres råvarer, og så kommer nord altid til at virke en lille smule stærkere, og Brasilien vil gerne komme ud fra den her sydposition, så de prøver at arbejde på den måde. Hvilke problematikker skal man forbedre for at få en bedre erhvervsvenlighed? Selvom Brasiliens økonomi har været voksende, har der været igennem en rigtig stor udvikling inden for meget få år, er der stadigvæk elementer, som skal forbedres. Det sker hele tiden statslige reguleringer i forhold til arbejdsmarkedet og erhvervslivet. De konventionelle områder, såsom skatteniveau og skattelovgivning, ses som den største hæmning for erhvervsvenligheden. Dette medfører også et problem som korruption, fordi det skyldes deres politiske system. Og som jeg tidligere har nævnt, er toldmuren en del af det her store problem, fordi de har en rigtig stor protektionisme i landet. Og det ses i brasiliansk øje med som en god ting, fordi det beskytter det her store hjemmemarked, men det kan også godt være en rigtig stor hæmning for at arbejde med andre lande og få et godt samarbejde. Hvad kan man gøre for at forbedre det? Vi har nu længe forsket på mange områder, hvordan man kan forbedre den her erhvervsvenlighed i Brasilien. Vi har udarbejdet en idealløsning. Det er altså en løsning, der alt andet lige vil kunne fungere. Det vil være, at de her Mercosur-lande, som har lidt ligesom sådan en EU-samhandel, som består af Brasilien, Argentina, Paraguay, Uruguay og Venezuela. Disse lande allerede indgår det her samarbejde, og vi vil så opfordre dem til at samarbejde med de europæiske lande, så det ikke kun er Brasilien, der ligesom handler med de sydamerikanske lande, men også åbner sig op ud fra for at undgå den her protektionisme, som landet står overfor. Og det vil altså faktisk både få en bedre samhandel med de andre sydamerikanske lande, men også samtidig med EU. Det lyder rigtig spændende. Tak fordi du ville deltage og besvare vores spørgsmål. Eva Pedersen, forsker i erhvervsstruktur i Brasilien, mener altså, at Brasilien står over for store udfordringer, når det gælder toldmure og toldunioner og samarbejde mellem andre lande. Vi har spurgt en ung brasiliansk iværksætter om, hvilke udfordringer nye virksomheder står overfor i Brasilien. Samtidig har vi spurgt ham om, hvordan han ser sine egne muligheder for at starte en ny virksomhed i Brasilien. Hey, I'm Jamie. I'm 24 years old. I'm an entrepreneur. I'm now trying to open a new business in Brazil. I'm from Juiz de Fora, and I think that in Brazil, today's economy, the prospects are really good for businesses, and that's what I'm going to try to do. So, today, one of the biggest problems and challenges in opening a business in Brazil is that if you don't have a good social inheritance, if you don't have the capital, you'd have to get a loan from a bank. And the rates, they're really high, and it's not like you're going to make money out of your company from the start. So you have to be careful with that and don't get in debt. And besides the monetary factor in Brazil, there's too much bureaucracy for when you're going to start up a company. It takes at least 3 months for you to open one. And this really hurts the entrepreneur. Besides, the corruption in Brazil, as widespread as it is, would affect a lot the company when you become big. We can today take the example of Petrobras, the biggest oil company in the world, the hugest in Brazil, and today it's almost over because
the corruption scandals made the papers drop prices like crazy, and this is something that you should really watch when you have your own company. There are some laws today in Brazil that aim to make people actually interbrain in the market. So if you're a small company and you almost have no capital, the government is going to give you tax breaks so you can succeed in your affair. And another thing that you should analyze when opening a company is the infrastructure and see the market prospects on the goods you're going to sell. This is really important because this way you can actually see in the future and actually make a study if your company is going to succeed or not. For instance, in Brazil, if you want to start a new company, if you want to produce agrarian goods, for instance, you'd have to check the infrastructure because in this business you have to transport your goods, and in Brazil we have a really good road transportation but almost no railroads, and this would make the prices higher and shrink your profit margins. So you really have to study that to see if it would actually be profitable to start some kind of business. Even though Brazil is a totally capitalist country, it has at some point a level of protectionism in the economy. And for a foreigner to open a company in Brazil, that would probably be really hard, and the bureaucracy would be as double as difficult for a native Brazilian to open a company. But actually multinational companies, they sometimes get tax breaks from the government and free land and a lot of benefits to just create jobs and make the economy go in Brazil. Even with all the problems that Brazil has, infrastructure, corruption, you name it, the market in Brazil is really huge, and with the healthy economy that we have today, the really low unemployment rates, you have a really huge market to sell your products. And if you're a small company, you get tax breaks from the government, which helps a lot for you to succeed as an entrepreneur. Vi kan altså konkludere, at for at Brasilien skal kunne forbedre deres erhvervsdrivende, skal de gå ind i noget, vi kalder et mindset change. Et mindset change, det går ud på, at ja, de skal ændre deres mindset. De skal simpelthen blive mere åbne over for det åbne marked, sjovt nok. De skal simpelthen blive mindre protektionistiske, så de sammen med Europa og andre lande kan handle imellem sig. Brasilien skal samtidig passe på inflation, da det er et land, der gennem historien er kendt for at komme ud i inflationsproblemer. Det var alt for i aften. Kig med næste gang, hvor vi kigger nærmere på Finlands fede frikadeller.